står og... Hvad laver du? Hop! Der står og kigger ned. Kig op. Hallo, Nikolaj også rammer? Jeg er optager. Nej, du gør ikke. Jo, jeg gør. Ah! Jeg er den eneste i gruppen, der ikke kan lide samtaler. Nej. Yeah. Kan du ikke lide samtaler? Jeg kan ikke lide. Nej, Simon, bare lad være, Kan du ikke bare gå ind igen? Hvis at du kan svare rigtigt på det her spørgsmål, så må du gerne gå, okay? Græsk eller natural yoghurt? Hold nu din kæft. Nej! F3. Okay. The world is lonely. Kan I høre det? Ja. Yep. Nej, for han sagde sang samtidig. Står han og skider ned i et pæl. Står bare lige og tænker, kan vide om jeg kan ramme den der? Jeg griber. Ja. Okay. Vi er dine største fans. Jeg er fandme ikke fan, jeg skider. Det er alt for smukt. Vil du brænde ikke? Så falder jeg ned og dør. Falder du ned? Nej. Mads, det er typisk dig. Man tror, man har den, og så lige pludselig. Hvor var det sjovt? Jamen, de kunne stadig ikke filme, det var det, der er sjovt. Det var det, jeg synes, det er sjovt. Ja, og så tænker du garanteret, at det er en stensikker sejr. Jeg hopper lige ned og dør. Okay, vi laver lige rollespil nu, ikke? Hold da kæft. Jeg hader McDonald's. Hov, det var godt nok en svær rolle. Det gør alle. Hvad siger du? Går det over? Hvad siger du? Det har jeg ikke set også. Jeg tænker bare på godt. Det er så åbenlyst garanteret, hvilket er pisse klamt. Seriøst. Ja, ja, hyste stille. Ej, så skyder du det, det er bedre. Jeg står lige så fredeligt her. Ja. Hey, stop, please. Lad mig skyde mig, please. Stop, lad mig skyde mig, please. Nej, nåde. Fucking nåede de! Fucking... Hvad lader I ikke skyde? Hva? Ej, så stod det i vejen! Hvor gik han hen? Ah! Nej! Jeg gider ikke se på den der mere. Det er fucking løgn! Det er ekstremt godt. Prøv at se, Jeg kan ikke engang komme ind i hans gemmested. Ja, okay, han er hulepigen, Hulepigen? Hulla, hulla, hulla. Altså, hvad fuck snakker vi om? Hulla, hulla. Nej. Jeg stopper. Bare. Ej, det gør jeg. Hvad sker der? Nej, det var du bil. Jeg var bil. Jeg så det ikke. Jeg troede, du var under bil. Og vi vil gerne lade bede Dr. Jensen om at ankomme. Ja, det var Dr. Jensen. Nå, undskyld. Vi har en spag senere, og... Hvad fuck er det der? Jeg åbner. Se. Pas på, jeg har den. Det havde jeg så ikke. Hvor mange tønder er der? Der er mange. Åh, hold dog kæft, mand. Jamen, han er... Jeg kan komme ind nu! Jeg kan komme ind! Jamen, du... Så skal du ikke smide en tønde på mig. Hvad er det her? Du skal det mig. Nej. Shit! Gotta get the fuck out of here! Fuck! Det er fedt, ja! Er gemmestedet acceptabelt? Ikke ret meget længere. For satan. Åh, helvede! Det er det, jeg. Der er for mange lamper i det her rum. Det er altså bare modesnak, det her. Hvad var det, en gemmestedet? Som en lampe. Der var for mange lamper i rummet. Det hedder sådan, at jeg bliver større... Du ligner skrald! Se, du, ikke nok med, at du ignorerer mig også hele tiden, når jeg var aldrig færdig. Nej! Synes, Simon går, han skal slagtes for fucking dårligt. Prøv at høre, Muglon, jeg er faktisk flink over for dig. Fordi at jeg sagde ikke, hvad du var. Jeg fortalte dig bare noget om dig. Den her går. Skynd dig nu. Bliv sådan, okay, så stiller du dig bare hernede. Så stiller du dig. Nej, det er bedre. Drenge, Saxe, hold lige kæft, jeg kan ikke høre Muglon flæb. Åh, det er en god musik okay, i ørerne. Kom, Frederik. Hallo. Nej! Nej! Vi ses! What the fuck? Jeg må stoppe det. Hvad tror du?
Nej! Nej! Rammer du ikke? Åh. Nej. Hvad? Fuck this. Nej. Go, Simon! Nej! Go! Fuck. Sikke transformation.